Ej, det har jeg ikke også. Lad den køre. Det er godt. Hej, Lise. Hallo. Så vi er kommet til det her, som ifølge Judith Paddington kaldes, det var selvfølgelig en oversættelse, jeg lavede, meditativ stigning ned til højere bevidsthed. Og så når man sådan umiddelbart lige læser det, så kan det godt virke forvirrende, men det skal jo ses i sammenhæng med neurologisk videnskab og hjernebølgeforskning, at nulfrekvensen, det er de der langsomme deltabølger, og jo højere frekvenserne er hjernebølgerne bliver, jo mere dagsbevidst bliver vi, og så kan vi jo faktisk også blive for stresset, hvis den er for meget høj beta, ikke? Så er vi jo stresset. Det vil sige, det er jo ikke afslappethed. Det vil sige, det er heller ikke over højere bevidsthed. Det vil sige, når vi siger her en meditativ stigning ned, det vil sige, at der kommer en åbning til at-bevidstheden, til det underbevidste, altså til det åndelige, til de lavere hjernebølger, ikke? De hjernebølger, som har en lavere frekvens. Siger det jer noget, det her mønster? Ja. Er der nogen, der ikke kan forstå, hvad det betyder? Ja. Okay. Altså, vi har højre og venstre hjernehalvdel igen. Så har vi de her frekvenser, som starter her nede på 0, ikke? Og så går den opad her, som er op ca. 38 i højeste beta-bølger, ikke? Så var der sådan nogle 14 bar, vi så 14 forskellige bar, frekvensbar, som hvis de går ud, så er der styrke i elektriciteten, som løber gennem vores hjerne- og nervesystem. Ikke? Hvis der ikke er noget, så er der ikke nogen elektricitet, der løber gennem vores hjerne- og nervesystem. Det vil sige her, når vi tegner det her, det betyder, at her der er meget af det høje beta, der er ikke noget alfa, der er ikke noget theta, og så er der den her delta. Altså, der er kun lidt delta og lidt beta. Der er ikke nogen bro, der er ikke nogen alfa-bro mellem det dagsbevidste og det underbevidste. Mellem det fysiske og det åndelige i opmærksomheden. Det kaldes ordinær bevidsthed. Det er det, de fleste mennesker har. Det er beta-bølger fra ustrukturerede og statiske tanker. Der er ingen mellembånds alfa eller theta. Deltas radarlignende empati eller psykiske opmærksomhed er til stede hos de fleste. Giver det mening? Ja. Kan I forstå, hvordan det virker? Altså, det, vi har ligesom taget den der grønne der fra før, og så har vi ligesom bare lavet det, sådan jeg ser det ud, ikke? Med de hvide streger der, så mange udslag er det. Er der nogen, der ikke kan forstå det endnu? Okay. Jeg tror, jeg forstår. Godt. Her kan vi så se, at der, nu begynder der at ske noget, ikke? Der begynder at blive lidt mindre beta. Altså, vi begynder at slappe lidt af. Der er ikke så meget det høje, vel? Vi går herfra til her. Må jeg godt lige spørge, er de i hendes bog, den der? Ja. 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 Godt. I kan også få en pdf tilsendt med alle de her. Okay, fint. Okay. Ja, tak. I kan bare skrive en e-mail op til mig, og så give den til mig, så får I en pdf med alle det hele. Ikke? Tusind tak. Ja. Så der er lidt mindre, altså vi er lidt mere afslappet. Den her begynder at flakke lidt. Der er lidt flakken af alfa og lidt flakken af theta. Kan I se det? Hvordan det virker? Beta, alfa, theta, delta, ikke? Det vil sige, det er de der bølger, der kommer i gang imellem der, som vi så før i animationen, ikke? Der kommer sådan lidt bølge af lidt alfa. Den er der ikke hele tiden, vel? Det er sådan lidt... kommer og går. Vil I selv læse det, eller skal jeg læse det højt eller begge dele? Læs. Du må gerne. Det her, ifølge Maxwell Cates forskning, det kalder han kategori 0. Det er beta begynder at reducere sig. Det er de stiplede linjer. Så er der en sporadisk flakken af alfa-bro og dybere underbevidst theta.
og Delta er stadigvæk til stede. Her kan vi se, at beta går lidt længere tilbage, og der er lidt mere permanent alfa, men det er stadigvæk en flakken. Det kalder Maxwell K-kategori 1. Det reducerer beta. Der er sporadisk, men stærkere flakken af alfa. Der er ingen theta, og delta er stadig til stede. Så nu kan vi begynde at se, at bølgen er lidt mere permanent. Det bliver lidt større bølge, ikke? Lige før det skulle have surfet, ikke? Så kan vi se, at den er blevet konstant. Kan I se, at alfa-brugen er blevet konstant? Permanent, ikke? Betaen har lukket sig. Det vil sige, at der er ikke noget angst der. Den der kamp-plop-frys, sympatisk nervesystem, det er ikke aktiveret. Det er afslapning her, men vi kan se, at der er stadig flakken af theta, ikke? Den er ikke permanent endnu. Så vi er bevidst om noget. Vi er dagsbevidst, fordi vi har beta-bølger. Vi er bevidst om noget åndeligt, fordi vi har stabil alfa. Men vi har kun sporadisk theta. Det vil sige, at vi ikke er fuldstændig bevidst om det åndeligt. Men vi har sådan nogle små glimt, ikke? Sporadisk theta. Mulige glimt af billeder relateret til underbevidste minder. Og det kommer og går så ligesom i bølger også, ikke? Ikke permanent. Kategori 2, ifølge Maxwell Cade. Så kan vi se, at nu begynder theta at udvikle sig. Den er lidt permanent, men den er ikke så kraftig. Styrken, amplituden på frekvenserne i theta-båndet er ikke så kraftig. Men der er lidt flakken, er lidt mere kraftige theta-bølger, som kommer og går. Vi kan se, hvordan beta er meget reduceret her, ikke? Så er vi meget afstår, vi er næsten ikke dagsbevidst. Det kan godt være, at vi er lige ved at falde i søvn, men vi er stadig dagsbevidst. Vi er sådan ekstremt afslappet. Det er kategori 3. Ifølge Maxwell Cade, det er en let til relativt stabil meditation. Meget reduceret beta og stabil alfa. Muligvis mere stabil theta med øget mental fokus og koncentration. Og den måde, som Maxwell Cade definerer meditation på, det er fravær af tanker plus fravær af fysisk bevægelse. Det er simpelthen, at man sidder stille, og man tænker ikke. Her kan vi så se, at den thetaen er blevet kraftigere. Og den flakker lidt frem og tilbage med ikke så stærk theta. Det er en meget reduceret beta. Det er en stabil og styrket meditativ tilstand. Stabil alfa og øget theta. Hvad tror I, den her er? Hvad tror I, den repræsenterer? Forbindelse til den nødvendige. Søvn. Jeg tror, jeg har faldet i søvn. Ja. Er I faldet af? Nej. Nej, jeg tror, det er søvn. Jeg tror, det er søvn. Okay, det tror jeg også. Der er et eller andet, for der er ikke noget beta, vel? Vi er ikke dagsbevidst. Jeg kan ikke selv vide det. Jeg er også jeg ved at studere det, jeg kender det ikke så godt. Men jeg vil lære det. Men jeg vil gætte på, at man er ikke dagsbevidst, men man har jo stadigvæk alfa-brug, men vi har stadigvæk theta og delta, det vil sige, at der er et eller andet der. Det må være total afslapning eller sådan noget. Et eller andet. Det er kategori 94, det er et meditationsmønster. Det er dybt, stærkt, stabilt alfa-theta meditationsmønster. Der er lidt eller ingen beta med eller uden tilstedeværelse af delta. Alfa og theta i passende forhold til hinanden og resten af mønstret. Det vil sige, det er den måde, Maxwell Cade definerer meditation på. Det er simpelthen fravær af tanker, der er, og man bevæger sig ikke. Og det har de så siddet og målt på folk. Tusindvis af folk har de siddet og målt på, ikke? Og kommet frem til de her resultater. Det vil sige, det er lige før søvn, så? Det er en meditativ tilstand. Ja. Det her kalder han kategori 5.
awakened mind. Det opvågnede sinds kreative flow og top præstationsevne. Meditationsmønster med stille, runde beta til problemløsning. Karakteriseret af klare, intuitive indsigter i relation til spørgsmål, problemer og udfordringer. Kan I se, den eneste forskel, det var, nu er vi blevet dagsbevidst om det, der var der. Altså indhold i vores bevidsthed, at vi blev bevidste om nu, fordi betaen er kommet på. Nu var jeg jo ikke der, vel? Før. Kan I se det? Ja. Er der nogen, der ikke kan se det? Altså awakened mind. Og det er det mønster, som de har set i mange, som mediterer meget. Og som ligesom har startet åndelige bevægelser og sådan noget. De kan se det her mønster. Awakened mind mønster. Opvågnet sind har jeg så kaldt det i oversættelsen. Den her, den er så meget mere sjældent. Den ser de næsten aldrig. Meget sjældent. Altså gennem alle de her tusinder har de måske set der en eller to gange. Individer. Det er kategori 6. Evolved mind. Det udviklede sinds enhed, sandhed og illumination. Efterhånden, som kategorierne snatter sammen, opløser selvseparationen sig til universel bevidsthed. Transcendent tilstand af enhedsbevidsthed. Og det er jo meget, når man læser beskrivelser af folk, som har fået sådan nogle åbenbaringer og revelationer, altså de har fået sådan nogle åndelige oplevelser. Det kan jo være, at hvis man lige kunne måle dem, lige når det fandt sted, ikke? Og det er jo svært sådan lige at rende hen med sådan en, og kan lige tage lidt til at sætte op, ikke? Så det er meget sjældent, at man kan komme til at måle dem her, så det er ikke særlig dokumenteret, der er ikke særlig meget dokumentation omkring det, vel? Det er derfor, de ikke har så meget, men de har så set det nogle gange. Og det her, det er så det mønster fra før Awakened Mind, udviklet sind, det udviklede sind, som har nogle højere frekvenser ovenpå. Det er også kategori 6. Det kalder han Superconscious Mind. Det superbevidste sind, der har vi gamma-frekvenser fra 30 til 64 Hz oven på det opvågnede sinds mønster. Det er associeret med medfølelse, åndelig ekstase, mystisk transcendens, opmærksom mindfulness, tydelige åbenbarelser, kosmisk klarsyn og intuition. En flod af vitaliserende energi, eller en strøm af vitaliserende energi. Gammabølger danner nye hjerneceller. Det er det, man kalder neurogenese. Og de her gammabølger, de restrukturerer neurale kredsløb. Det er det, man kalder neuroplasticitet i en neurologisk videnskabelig terminologi. Det vil simpelthen sige, at vi danner nye hjerneceller. Det troede man for 10 år siden, at det kunne man ikke. Man havde kun de hjerneceller, man havde fra man blev født af, og så gik det bare ned ad bakken. Nu har man så fundet ud af for 10 år siden, det, den hypotese passer altså ikke. Så er det kommet med en ny hypotese, som er lidt mere sandsynlig. Vi danner altså nye hjerneceller. Og de forbinder sig med hinanden, og det er det, der kaldes neuroplasticitet. Der er sådan en fleksibilitet i vores neuroner, som gør, at de kan forbinde sig til hinanden og danne nye indsigter og aha-oplevelser i vores bevidsthed. Ikke? Den mediterende oplever et konstant flow af kreativ energi, næstekærlighedens tjeneste. Og det er altså bare en oversættelse af deres forskning, jeg har lavet her. Det er ikke noget, jeg selv har skrevet. Så det er baseret på tusindvis af mennesker, som har blevet og tilsluttet den her mindmapper bevidsthedsspejl, og så har de fået en masse data, som de har organiseret. Og det her, det er lidt mere sjældne hjernebølgemønstre. Det er også kategori 6, universel bevidsthed, altså universal consciousness. Universel bevidsthed, det er gammafrekvenser oven på mønstret for det udviklede sind. Det repræsenterer åndelig enhed, mystisk sammensmeltning, gamma-induceret neurogenese og neuroplasticitet, glæde og salighed i fuldkommen åndelig overgivelse. Det er kun set i meditation. Med øjnene åbne bliver dette til det superbevidste sind i næstekærlighedens tjeneste. Det vil sige, at altså, man kan ikke have de her hjernebølgemønstre med åbne øjne. Det er det, de siger. Ikke? Så
så ændrer det sig. Det er bare det der, man åbner og lukker øjnene, det ændrer hjernemønstrene, ikke? Det er jo det der med, at de fleste mennesker producerer alfabølger, hvis de lukker øjnene. Så laver man den der bro mellem det dagsbevidste og det natbevidste, mellem dagsbevidstheden og underbevidstheden, mellem det fysiske og det åndelige. Her har vi så alle de her kategorier. Og så har vi så kosmisk bevidsthed ifølge Martinus, hvor passer den ind? Er der nogen, der har en idé om det? Jeg mener med, hvor den passer ind? Ja, men altså, jeg ved jo ikke, om hvis man kunne måle Martinus, mens han var ved at få kosmisk bevidsthed, eller mens han sad og skrev, ikke? Han kunne tænde og slukke for den der kosmiske bevidsthed. Så hvis han nu havde den tændt, hvilke hjernemønstre, hjernebølgemønstre ville han så have? Det synes jeg var interessant. Den 8. Ja, universel. Men det er jo kun med lukkede øjne. Nej, det var med åbne. Det må være næsten ren gammel. Det var med åbne. Det mener jeg da. Der skal noget med åbne øjne på. Ja, det er nok. Altså, det koster det. Ja, det må være åbne. Uanset om det er øjne, der er lukket. Men det foregår kosmisk bevidst, det foregår i frontallappen. Eller kan man, det er der ingen analyser på der. Foregår kosmisk bevidsthed i frontallappen, altså så skal vi lige hjernebølgemønster. Ja, vi tager holder lige 10 minutter, så tager vi spørgsmål. Så skriv lige ned, så tager vi ned. Jeg har prøvet at arrangere de her kategorier af hjernebølgemønster, så I kan se den ordinære starter der på højre side, ikke nederst. Og så går den ligesom opad, ligesom i udviklingen. Så der er en vis sammenhæng eller overlap. Jeg siger ikke, at det er det samme, men jeg siger bare, at der er en vis tendens til, at neurologisk videnskabelig hjernebølgeforskning her ligesom giver lidt af den samme retning, som Martinus giver. Ikke? At der sker altså en udvikling efterhånden, som vi går igennem de her udviklingstrin. De her tankeklimaer. Kan I se det? Der er en trend, der er lidt det samme, ikke? Kan jeg ikke huske, om jeg havde et eller andet her? Nå, der er den igen. Altså, der har vi jo de her bølger. Så kan man så måle det. Det er en animation. Det vil sige, at når man har den her mind mirror bevidsthedsspejl på, så kan vi måle de her frekvenser af hvad der sker i nervesystemet, som er jo en antenne- og antennesystem, altså modtager og afsendersystem, ikke? Af de her bølger. Vi skal huske på, at bølgerne, altså bevægelserne, kommer fra jeget, kommer fra stillheden, kommer fra det evige, ikke? Og bliver til bevægelse. Det vi måler er bevægelsen. Og så går bevægelsen tilbage til jer, når vi har det her mindmirror på og kan sidde og se, hvad der sker i vores modtager- og afsendersystem, ikke? Nervesystem, så kan vi faktisk sidde og tænke noget, og så kan vi se det på skærmen. Det, som bliver sendt videre, er det retikulære aktiveringssystem. Ikke? Altså, hvis det ikke bliver sendt videre, kan vi ikke måle det. Altså, det er kun det, der kommer i cortex her, så vi kan se, der var der en hel masse, ikke? Det kan vi måle. Så kommer der nogle bølger på skærmen, ikke? I forskellige frekvenser. Så vi skal huske på, at de der tanker, de kommer og går. Det er det der med det der materialisationsprincippet, ikke? Når vi har en tanke, materialiserer den sig i vores bevidsthed. Når vi holder op med at tænke tanken, så dematerialiserer den sig på vores bevidsthed. Det er det talent, vi er ved at øve op, når vi tænker. Og de her tanker er genstande. Det er genstande på det åndelige plan. Så når vi tænker nogle ting, så har vi to muligheder. Vi kan starte med at tænke fra neden af. Os selv og sådan noget. Ikke? Hvordan skal vi bygge et hus og sådan noget. Det er alt det fysiske. Det er en type tanker. Det er tankerne nedefra. Så er der tankerne ovenfra. Det er fra vores jeg, altså fra evigheden. Så kommer via vores intuitionslæb, ikke? Så vi inducerer vores bevidsthed. Det er evige tanker. Det er tanker ovenfra. Det er de færdige resultater. Altså det er simpelthen svarene, det er idéerne, det er alt. Altså
det er, at vi kan tænke os alle de her høje og kategorier af hjernebølger, vi har været igennem, ikke? Som kommer i bølger, det vil sige, at vi træner vores nervesystem, når vi for eksempel læser Latinus, eller noget, som inspirerer os, fordi det skal inspireres. Hvis det ikke er Latinus, så er det noget andet, der inspireres. Den der inspirationskilde, som en tekst udgør, den skaber nogle tanker i vores bevidsthed, så inkarnerer vi vores bevidsthed. Så træner vi. Det er jo lige meget, om det kommer fra en bog eller fra os selv, ikke? Vi får jo tankerne. Det vi oplever er altid os selv. Så oplever vi tankerne. Så vi kan selv vælge, hvilken kvalitet af tanker vi tænker. Hvis vi ikke er gode til at tænke, så kan vi jo altid lade være med at tænke, ikke? Nu ved I, hvordan I gør det. Og så vil jeg så åbne op til spørgsmål. Hvis jeg spørgsmål, altså der er 20 minutter i 6, så dem, der har lyst til at have en lille pause, de kan så forlade lokalet, og ellers tager spørgsmål. Ja, du er faktisk inde på det nu, fordi jeg skrev ned, da du omtalte den kvindelige forsker. Altså, når folk har været i scanner, og man har bedt dem om at tænke på noget, så kan man se det i scannerne, ikke? Men her der skrev du, eller sagde du, at hun havde undersøgt, at hun sagde, at hjernebølger forårsager tanker. Altså ikke omvendt, tanker forårsager hjernebølger. Og der kom jeg til at tænke på netop, at det er vores højere jeg, der forårsager hjernebølger, vi så får som tanker. Men det, en videnskabelig forsker vil jo nok ikke sige, at det er sådan, vel? Nej, fordi jeg har jo koblet åndsvidenskabelig terminologi på neurologisk videnskabelig terminologi, ikke? Ja. Jeg har ligesom sat de to sideløbende med hinanden, fordi jeg er både interesseret i åndsvidenskab og neurologisk videnskab. Det er så altså, du ved ikke, om hun faktisk siger det omvendt, at tanker forårsager hjernebølger? Altså, du citerer... Ja, bedre dog. Ja. Siger hun begge dele? Jamen, jeg siger begge dele. Du siger begge dele? Ja. Ja. Okay. Jeg havde håbet, det var en forsker, fordi så kunne man ikke fatte det. Ja. Han er forsker. I hvert fald hjernebølger. Nu prøver jeg lige at sige spørgsmålet den måde, jeg forstår det. Ikke? Fordi jeg siger lidt andet, end du siger det. Du siger, at når der kommer en tanke, så er det jeget, som har sat en bevægelse ud. Ja, altså... Som bliver opfanget af dit nervesystem. Hjernen er en transformator. Ja. Afsender og modtager system, siger jeg. Ja. Ja, men det kan vel også gå den anden vej. Ja, det afsender og modtager. Ja. Ja. Så det vil sige, at der er, bevægelsen går begge veje. Den går fra stillheden, ud i bevægelsen og tilbage til stedet. Den går begge veje. Det kan du også se på den her. Jo, jamen det tror jeg også. Men altså, det er de ligesom symboliseret her. Nulfrekvens, ja. Bevægelse, ud i der højere frekvens, og så den frekvens går tilbage til nul. Ikke? Det går begge veje samtidig, simultan. Ligesom du har simultan sideløb med en anden forskellige tankeklimaer. Ikke? Så det kommer an på, hvordan du indstiller nervesystemet på at opfange de forskellige frekvenser. Det taler han jo om i stykke 225-224, ikke? I livsbog B1. Der siger han, at der er indstillingsorganer i hjernen, som gør, at vi kan indstille os på forskellige frekvenser. Ja. Men det er afhængigt af udviklingstrinnet, hvilke frekvenser, som er til rådighed. Ikke? Altså, ja, du kan ikke indstille dig på kosmisk bevidsthed, hvis du er her, fordi det er der ikke. Der er kun lige begyndt. Det var bare, jamen, jeg er helt indstillet. Okay. Det var bare det der, om en videnskabelig forsker havde sagt, at der kom hjernebølger, der forårsagede tanker. I stedet for omvendt, at tanker forårsager hjernebølger. Der kommer energibølger, og de er åndelige.
Det kommer fra hjertet. Ja, ja, jamen det ved jeg godt. Nå. Jeg vil bare håbe, at jeg vil bare håbe, at hjerneforskere også tænkte sådan. Jamen det, jeg kan godt læse det igen. Altså, det siger hun jo. Okay, ja. Dem, der arbejder med musik og hjerne. Skal jeg læse det igen? Ja, nej. Det er ret kort. Okay, så er det. Hver en tanke eller følelse bevirker en elektrisk aktivitet i nervesystemet, der kan måles som hjernebølger. Jamen, jeg tror ikke, du har forsøgt, hvad jeg forsøger at udtrykke det. Det er det præcis, det er det. Nej, det er det altså ikke. Okay. Du sagde, at enhver tanke forårsager hjernebølger. Forskere vil sige, at det er os som mennesker, der forårsager de tanker. Ja. Ikke at de kommer fra et højere jeg. Okay. Det var det, jeg troede, at det var en forsker, der havde sagt til jer, sådan som du fremlagde det. Ja. Og det ville jo være dejligt. Det var det, jeg mente. Ja, det ville være fedt. Ja, ikke? Okay. Og nu fik jeg mig vist forklaret. Men de benægter jo eksistensen af, ja, det er det, jeg mener, af noget andet. Ja. Noget, som lever videre efter den fysiske død. Ikke? Så det kan de jo ikke sige. Nej. Nej. Så kom det på plads. Ja. Men det kommer de jo til, fordi efterhånden bliver interesseret i at lave hypoteser, der går ind på det åndelige område, eller det ubevidste område. Og så begynder de at lave forskning der, og så finder de ud af nogle ting. Og det har de jo gjort, ligesom vi har været igennem med hjernebølgeforskningen. Så de finder ud af nogle ting, jo, som er ubenægteligt. Så jeg ved ikke, hvem der var først. Supplement. Så tager vi Åse og hvad hedder Allan. Okay. Ja, men det er lige dig først, du blev. Jeg vil bare sige, at inden for musikterapien, at de der musikterapeuter, og som arbejder med scanning af hjerner og musikkens påvirkning, de er jo ligesom der. Der kommer jo ting udefra og indefra. Et eller andet sted. Det er godt noget musik, der kommer ind og skaber nogle forskellige tilstande i hjernen. Ikke? Ja. Og der, de arbejder med, netop med hjernebølger og hvordan musikken påvirker de her hjernebølger. Ja. Altså, Anna siger, at musikken påvirker vores hjernebølger. Ja. Ja. Det er jo nervesystemet, altså hørelsen går ind, og så bliver lydbølgerne til elektriske impulser, så går ind, ikke? Og det skaber jo en effekt i nervesystemet, som kan være afslappende, eller hvis det er til rockkoncert, kan det være noget andet end afslappende. Åse? Ja, Martinus siger, at bøn er meditation, ja, men bøn er jo tanker, ikke? Hvordan harmonerer det så? Ja, det er fordi Martinus' definition på bøn eller meditation, det er bøn, ikke? Punktum. Ja. Maxwell Case definition på meditation, det er fravær af tanker, kombineret med fravær af fysisk bevægelse. Det er en hjernebølgeforsker, som siger det. Og jeg synes, det er mere præcist at sige det på den måde, end den måde, Martinus siger det på. Fordi for at være helt detaljeorienteret, bøn er tankekoncentrationer. Det siger Martinus i bøns mysterium. Det er tankekoncentrationer, ikke fravær af tanker. Så Martinus bruger termen meditation anderledes end Maxwell Cave gør. Ikke? Og det er jo fordi, det er forskellige termer. Systemer, hvordan man skal sige det. Erle? Ja, du var inde på antenner med at modtage og så afgive. Og jeg tænker på nu med hensyn til den almindelige videnskab, ikke åndsvidenskaben, men altså, der bliver jo nok et sammenfald på et eller andet tidspunkt, eller man er nødt til at forholde sig til det, som du også nævnte. Men der er jo nogle ting, man arbejder med inden for den traditionelle videnskab, som måske ikke er almindelig udbredt. Men så vidt jeg ved, så inden for eksempel rumfartsindustrien, så arbejder man jo med, at astronauterne for eksempel skal kunne kommunikere trådløst, ikke? Altså med hjernebølger. Ja. Ja. Og jeg mener, det er jo sådan et skridt på vejen, ikke? Men det er måske for tidligt endnu til at sådan udsende i almindelige videnskabelige tidsskrifter. Men rent faktisk, det har jeg i hvert fald hørt eller læst mig til, ikke? At det er noget, man arbejder med, og noget, man praktiserer også.
Og det har jo meget relation til, hvordan du udsender og så modtager. Ja. Spændende. Applikation af hjernebølgeport. Så er det Jørgen, og så er det Margit, og så er det... Har du haft? Nå ja. Lars. Vi tager lige Lars først, og så er alle. Nå, jamen, altså jeg ser bare med det, at jeg har læst en artikel med Martinus, hvor han inden omkring os, at han fortæller, at vi er ånd, fordi vi ved jo, at vi har tanker, og det er noget, der foregår i ånd. Og han siger, og det er også en form for materie, det er jo så en finere materie, for det er disinkarnerede hjerneceller, hvor i at de billeder skabes. Mm. Det er bare sådan noget, jeg sidder og tænker på, altså når vi snakker om det her. Ja, åndelige billeder. Ja, tankebilleder. Ja, de er skabt af disinkarnerede. Altså ja, et samarbejde mellem fysiske hjerneceller og disinkarnerede. En gang til. Altså når du har en tanke? Tanken er jo ikke skabt i ingenting. Nej, nej. Den er skabt i åndelig materie. Ja, som er disinkarnerede hjerneceller. Ja, det er levende væsener, som ikke er inkarneret i dit nervesystem. Men ja. Når du har tanken, hvis du tænker ved med at tænke en tanke, så begynder der jo at danne sig hjerneceller, altså neuroner. Det er det, der kaldes neurogenese i neurologisk videnskab. Så kommer der nye hjerneceller, ikke? Altså, det er bare det sted, hvor tanken, hvor det billede skabes, altså det er i disinkarnerede hjerneceller. Altså selve oplevelsen sker jo i... Det er der sig, der er læst. Du oplever dig selv jo, hvis det er det. De der tankebilleder, det er jo dig selv i bevidstheden, din egen bevidsthed, du oplever dem. Alt, hvad du oplever, er dig selv, altså. Du sidder og ser den der flaske vand, eller det der billede der, ikke? Det gør alle de andre også, men din oplevelse er forskellig fra alle de andres oplevelser af den. Okay? Det er fordi selve oplevelsen, det er dig, som oplever dig selv. Jeg snakker bare om det sted, hvor billedet er. At det er i disse inkarnerede hjerneceller. Jo, jeg vil bare ikke kalde dem dis. Jo, kan godt kalde dem disinkarnerede. Altså. De er ikke fysisk. De er ikke inkarnerede i en hjerne. De har også, jeg ved ikke, hvor lang en levetid. Jeg ved ikke, hvor lang en levetid en hjerneceller har. Det ved jeg så heller ikke. Nej. Men den har jo en levetid, det har alle fysisk. Ja. Og så går det jo på det andet plan. Ja. Og det er på det plan, og dem, der er på det plan, hvor i billederne skabes. Det er bare ligesom det, jeg sagde. Jo. Jeg har bare læst en artikel af mig, som jeg sådan... Jamen, jeg kan ikke sige ja eller nej, for jeg har ikke læst artiklen. Nej, altså, det kan du ikke. Men jeg bare, om man kunne bruge det til noget, til komme videre på. Jo, men det er jo bare en anden måde at sige på, at når du har en tanke, hvis du bliver med at tænke den samme tanke, altså repetere, så bliver der faktisk dannet fysiske neuroner, altså hjerneceller, ja. I dit nervesystem og hjerne, ikke? Det er neurogenese. Neurogenese er skabelse, neurogenese, ikke? Så er den blevet skabt. Når du så ikke har den tanke mere, så altså når du begynder at tænke noget andet, og du slet ikke tænker den tanke mere, så enten så danner de nye forbindelser, eller også så er der nogle nerveceller, så hvor de tanker løber igennem. Det er jo diskrete nerveceller. Du har nerveceller til forskellige tankefrekvenser, ikke? Tankethedsgrader, ikke? Så hvis du er sportsmand, så har du en meget overvægt af autonome nervesystem, for du skal ud og hen til en kæmpe med fodbold og sådan noget. Det skal du bruge hele tiden. Så har du ikke så meget, for eksempel, neuroner i det centrale nervesystem, for eksempel. Så det er højst individuelt, hvordan kombinationen af de her fem nervesystemer er i forskellige mennesker. Ikke? Når du holder op med at tænke den der tanke, som du havde som skarpt i nerveceller, så hvis den ikke omrokerer sig og bliver brugt af andre tanker,
så får den jo ikke energi, ja. Så skal den, altså, jeg ved det ikke, jeg forestiller mig bare, ikke? Så kan det være, at den diskarnerer, ikke? Men så kommer der nogle nye neuroner, ja. En af dine tanker. Ja, det er spændende, altså, at de lever, de dør, og de inkarnerer igen, og... Ja, og også det der med, altså, at tanker er genstande på det åndelige plan. Ja, ikke? Ja. En genstand. Det vil sige, hvis du kunne se den, så... Eller også... Margit? Nå jo, det er Jørgen, og så Margit, og så Ulve, ikke? Ja, og så Conny. Ja, det var ordet tankekoncentration, der lige fangede mig, som du sagde det her. Du må godt lige uddybe, hvad du mener med det. Jeg kom til at tænke på, at hvis du for eksempel praktiserer Silvermind, som er en aktiv meditationsform, der bestræber man sig, man beskriver, at man, man træner i at komme i alfa-niveau. Det er det udtryk, man bruger i den meditationsform. Er det en koncentration, tankekoncentration, eller hvad forstår du ved det? Jamen, så hvad siger de? Er det mantra, eller har de et eller andet? Nej, det er en aktiv meditationsform. Du er stadigvæk vågen, dagsbevidst, men tænker ikke i beta længere, men på alfa-niveau. Hvad gør du? Hvad gør man? Rent konkret, hvad gør du? Har du en mantra, eller du gentager, eller har du et eller andet, du siger, at fokusere din bevidsthed på? Jeg ved, de bruger simpelthen en... en frekvenslyd, som svarer til de der cirka 10 hertz, man gerne vil lede på. Altså det sidder og lytter til en frekvens? Folk der træner det op, men ellers er det bare nogle... Er det der binaural beats? Nej, det hedder silvermind med... Men jeg kunne forestille mig, at det kunne være en hjælp, hvis du har nogle frekvenser, altså lydfrekvenser, som kunne have en eller anden korrelation med hjernebølgefrekvenser, for eksempel. Og det er også det, man bruger. Ja. Jeg spiller didgeridoo, for eksempel, ikke? Det har jeg gjort siden 1994. Så når man har så truter i det der horn, som en didgeridoo, det har jo en frekvens. Mm. Så hvis du siger en lyd med din stemmebånd oveni, det er en anden frekvens, ikke? Hvis du siger dem rigtig tæt på hinanden, så er der 0 frekvens forskel på dem, ikke? Hvis ved det samme frekvens. Men hvis min stemmefrekvens er lidt over eller under didgeridoo-frekvensen, så kommer der en tredje frekvens. Det kaldes en beat-frekvens. Det vil sige, hvis jeg spiller didgeridoo på 72 Hz, og jeg laver en stemme på 74 Hz, så kommer en tredje bitfrekvens på 2 Hz. Og det er jo sådan noget, der kan afsløre, fordi så er der nede i, kan jeg forestille mig, det kan indvirke, kan en eller anden korresonans eller korrelation med hjernebølgerne, ikke? 2 Hz. Og så kan du så variere din stemme i forhold til den stabile frekvens, ikke? Altså, det synes jeg er spændende også, fordi det er faktisk ret afslappende at tid at spille, og så høre på det, ikke? Der er jo, altså det kan man jo, men der er jo ikke, det er jo ikke underbygget med forskning. Altså, du kan jo ikke sige, at lydbølgefrekvens er det samme som hjernebølgefrekvens, vel? Bare fordi det er frekvens. Men det kan godt være, at der er en eller anden, og jeg har ikke forsket det, men det skal man jo så selv opleve. Margit? Ja, jeg synes, det er jo problematisk, at... at anerkende tanketomhed i meditation, at overhovedet findes. Fordi, og jeg mener også, at du også tog udgangspunkt i urbegæret, som ligger i X2, som er forbindelsesledet mellem jeget og ja, det skabte her. Det er evigt og konstant, og det, der afføder tanker, det er urbegæret. Og det er evigt og konstant, og det er en udveksling fra X2, X1, X2, ned til X3 til vores tanker. Så derfor mener jeg faktisk ikke, at det er muligt, og det mener også Martinus siger, at det er ikke muligt at blive tanketom. Vi har altid tanker. Så det er måske mere spørgsmål om kvaliteten så af tanker og oplevelsen af, hvad det er, vi tænker. Hvad er så med X1? Er der tanker i X1? Nej, der er ren eksistens.
Og det er jo den der udveksling mellem, hvor det, altså mellem H2 og H1, hvor det ikke kan blive fortoner sig. Altså, det er jo så, nu går vi så ind i en anden situation. Mm. Der er ikke tanker i H1. Og det, der mener jeg ikke, at du kan med din underbevidst. Nå, jamen, så kan jeg også gå ind nu og rigtig gerne, og du præciserer lidt med det her, når du taler om underbevidsthed. Og bare dag, altså, må jeg lige læse noget op? Ja, stå op og læs også. Ja, det var små på min... Hvorfor kan jeg gøre det? Hvad siger du? Du stå op. Stå op. Op. Ja. Primitivitet og overtro. Fra kapitel 5, der står der her. Når væsenet tænker, går der en kraft fra jegets overbevidsthed, det vil sige H2, ind i dets underbevidstheds natbevidsthed. Og på vores stadie af natbevidsthed, alle de åndelige lemmer på nær tyngde, her bliver denne kraft formet som tankebillede og forplanter sig dernæst videre til underbevidsthedens dagbevidsthed. Alt er jo underbevidsthed i ekstremt. Der, når væsenet jo sover, har sæde i den fysiske hjerne. Så vi har, altså vores bevidsthedsliv, det er jo også kontrasten mellem X1 og X3. Det er jo altid en kontrast, en livsoplevelse, hvor livsoplevelsen altid er bundet i X3, og derfor vil der altid være tanker. Men ved at have den her kosmiske bevidsthed, hvor du får en oplevelse, en selvoplevelse i X2, så altså nu står jeg og spekulerer, så vil der højst sandsynligt være en oplevelse af stilhed, og det, der vil jo være en oplevelse af stilhed, og det passer på. Men der vil altid være tanker, fordi du altid, altså jeg er jo altid manifesterer sig i ekstrem, hvor der er tanker. Faktisk er jo den åndelige energi, tankeenergi, altså elektrisk energi. Altså, så derfor synes jeg, det er problematisk at sige, at meditation, det er... Det er en anden definition på meditation, end Martinus bruger. Ja. Men Martinus siger også, at når du sidder stille, så når bevægelsen vender tilbage til jeget, så sker der en frigivelse af energi. Ja, altså det er vendingerne af energi. Den vending sker fra X1 til X2 og så videre fra X2 til X3. Jeg har hoppet, fordi det er foredrag til begynder, så har jeg hoppet hele den problemstilling med overgangen fra X1 til X3 over. For at gøre det nemt. Ja. Altså vi kan godt tale om, at klokken er 18 og så er der mad. Men vi kan godt blive ved med at tale om, men vi skal huske på, at Maxwell Case definition af meditation, det er fravær af tanker, kombineret med fravær af bevægelse. Det er Maxwell Case definition på meditation. Martinus' definition på meditation, det er bøn. Men du anerkendte faktisk det her tankesomhed, og det synes jeg bare er lidt problemet. Ja, men det er du har lov til at synes det. Ose, og så er det yes. Ose, så er det yes. Så er det Connie, og så er det yes. Det jeg vil sige, det kan gøres ret kort, det er simpelthen i forhold til det der med det astronautiske ude. Der er lavet en masse undersøgelser med undervandsbåde, hvor man har sendt rundt forskellige steder, hvor man har kunnet måle, hvad de har tænkt eller ikke har tænkt. Så det har eksisteret i en hulens masse år, hvor man har lavet en masse undersøgelser med det, der hedder tanke. Hvad hedder det? Tanke? Telepati. Ja. Så man kan sagtens både lave tomhed og lave telepati over mange afstande. Altså virkelig med... De har lavet, som sagt, med undervandsbåde for en hulens masse år siden. Okay, ja. Så er det yes. Jeg vil bare støtte det. Altså det der med tanketomhed, det er jo ikke... Jeg anerkender selvfølgelig det rigtig forskel. Det kan man jo ikke lave om på. Men jeg mener også, det er problematisk i Maxinus-sammenhæng, ligesom ikke at sige, at der er en generel problemstilling der, og at det er problematisk at købe den om tanketomhed. For det er der fordi, at tankerne findes i X3, og man kan ikke fjerne til X3, så man vil have tanker. Det er den ene ting, og så den anden ting, det er, at Martinus er meget advarer utrolig meget mod at fjerne tankekoncentrationen. Fordi tankekoncentrationen er jo et forsøg på at højne sin bevidsthed, altså gennem bøn. Exceptionelt godt sted at sidde i verden i en bøn og højne sit bevidsthedsniveau gennem bønnen. Hvorimod hvis man
overgiver sig til sådan en tanketunnel. Det vil sige, at det er jo ikke noget, man kan gøre, men man kan fjerne sin koncentration, og man kan ligesom opgive sit jeg og lade sig, eller sin bevidsthed, altså, og forsøge at kontrollere over sin bevidsthed. Altså, det, der er risiko med ligesom at acceptere tanketunnelen, det er, at man opgiver kontrollen over sin egen bevidsthed. Og hvis, fordi det er tankerne, der er med til ligesom at styre og kontrollere bevidstheden. Så hvis man opgiver det, så har man en risiko for, at man kan få invasion, ikke? Altså besættelser. Enig, altså, men mener du allerede er besat og har tvangstanker, så er det jo godt ikke at kunne tænke dem. Ja, det kan være, men jeg er fuldstændig enig i, hvad du siger. Nej, det er bare lige, altså, det er ikke for at gøre det fuldt ud af, men bare lige for at være mærke på, det er Martinus. Jamen det har jeg også prøvet at pointere, at Martinus' definition på meditation, det er bøn, og det er de der 9 tankekoncentrationer, som er udlagt i bønns mysterium. Ja. Men jeg har bare fremlagt en hjernebølgeforskers definition på meditation, som jeg synes er interessant. Ja, men det er bestemt ikke. Altså, det er heller ikke. Det er bare lige for at blive opmærksom på, at der er den her begreb. Altså, Ja, hvis der er der, altså dem, som har lyst til at bruge til mad, de kan bare gå, og vi er sikkert klar. Ja, kan vi? Jo, jeg vil godt klappe for os. Ja. Skal vi stoppe den her? Ja, bare stop.